Yo, I need to breathe. Now no motherfucking line over there, who's? Oh, shit. Now no motherfucking line. See? Apex, Max. You know what I'm saying? Snash Collab. Super hemmelig producer, Snash Collab. Yo, sidste nummer. Big up to the cameraman, them. Okay, fake MC, shut the fuck up! Fake MC, shut the fuck up! Yo! Fuck one, get swing on the snapback cap. This is what you keep up the but you get in the back of the toilet. Get the best better ready, get up, make the floor, check the home. Fucking tired of rappers up like everybody who is not gonna want it to be a thing. Yo, rewind. Track name, please. Hvad? Track name. Vi skal bruge den der monitor-lyd på den der. Vi kan ikke høre os selv. Skal jeg have noget mere lyd på den her? Jeg kan slet ikke høre mig selv. Monitor-lyd, please. Ja. Er der bare lidt mindre musik i monitoren? Vi skal bare kunne... Ja, kom bare. Okay, inden de starter. Det her nummer er dedikeret til alle whack MC's, no skills motherfuckers, der står på en scene, der prøver at rap, når de ikke kan rap, go to fuck home practice, don't get on the stage or you will get beat the fuck down. Run it! Apex! Kill him! Fuck rhyme, jeg swagger, der snapback cap. Næste på af YouTube og blevet catwalk back. Stop den her. Fordi ikke andet det glemmer, hvad der kommer det dårligt. Ja, de ender med at falde, når det gælder fat. Prøv at tjekke det hårdt så. Fucking trætte rapper som dig, der er ind i hovedet. De snakker om det som B&B. Køber næste måde, møder dem igen et halvt år efter LBS-toget. Whack MC, jeg er dit livs mareridt så perfekt. Jeg har så mange bars, jeg bliver straffet. Over Chris Brown, så jeg pusher med den her stil. Min lige flyver ud i dag, så kører jeg ind i død på bil. Ruller med bumsestil, men i den rosé. Nu er god bil, du går god til to ting. Og slutning om stikker slik, går til to sten. Vi kommer til begrave, hvis man føler sig som mig. Jo, nu er det se, og jeg fungerer som den forpagter. Der slagter og foragter, tager dig ud på 16 takter. Jeg flipper kontrakter, og bruger på bladet kontrakter. Det er ligesom en traktor, du lige bliver gjort over vand. Så kalder du på stilling, og kalder de nordmand. Ser mig træde lige like, der ikke er en stor rød. Kommer fra med en lommekniv, der slog dig ihjel, for jeg er sen. Hvad er det med det? Jeg hugger dig i tjern og giver dig syg. Helt stjerne op i de gerne. Man kan bare stille og stå og tænke. Sig en lille kattekilling. Hvordan man kan skrive, den som jeg kan se på bestilling. Det var bare så dybt slag i din kønsjag. Men min hand bliver med en flag til en psykopat. Fordi så spyttes fæsnaber. Ja, så bliver jeg med kaber, ligesom aber, der kunne lade sig på at få de forslagater. Jeg kaster med knaster, de glister. Mine ord og mig, vi hænger sammen, sådan så beats glister. Og du synes måske, at jeg er en smule fjollet. Men nu er min tid er skålet, så jo, så bræk det med en nål. Din hænder rundt, Men jeg fucking tænder ud. mikrofon klone af, tænder ind til MC, der får at tage en ældre sag. Mander til kastmester, politimands-tester. Skud med hovedet som krig i politisk spaghetti western. Rigsindgad, Portugal, Chicago laver den, alt på jern. Det er græk og tester, ligesom Gule Rock, Pistoler eller CIA. Laboratorier frem, stille i boder. Ruller på den store stipendikal. Hold i motormåler, tændermål, trådløs mikrofon. Alt andet du ejer, du kan kun finde stress. I stedet så lyder guld bajer. Rejsgruppe 5, i lang for ham som en kædefejr. Jo, jeg første med den stil som der råb. Jeg vil ikke væk og sige mere, men hey, hvor jeg lige continue on the menu. Yo, I got to send you to have the back original rap. You get hit with the cap, hit the back when I flip with flows. People don't understand the beat, the agony blows. Ripping shows, I'm doing this straight from the heart. And I'm the star to rip with fake rappers ass on the pump. So I'm don't front. You know I got you over my black moon. Original flows when I boom. Yo, I got to take the light straight to the grill for real. Fake rappers on the mic get killed like black. Whack MC, jeg skal dø. Vi skal fucking dø, fuck crime. Fuck hvad de fucking crime gør. Jeg som en fucking nørd. Yo, tak for det sammen, man. Fucking optures. That's what I'm talking about, motherfuckers. Lad os lige få en Dr. Producer op på den her. Snaskinaal. Secret producer. That's right, motherfuckers.
Big Josef, Slaske, mit eget navn er Svig, Max, Mad Max, Flex the Cut op i den her. Blah! Det er godt, du kan! Det er godt, du kan!